Hej alle sammen, og i dag skal vi lave en kærestetak. Ja, og vi har fået nogle spørgsmål. Hvad hedder I? Snorkel. Birte. Ja. Nå, Birte. det var nogle flotte navne. Ja, men- Hvor gammel er I? Jeg er træt. Jeg er trods træt. Okay, undskyld fordi vi grinte, fordi vi synes det er lidt akavet. Ja, det er ude fra hele Nå. YouTube. Nu kommer der rigtig perverse spørgsmål. Tør I godt at kysse hinanden på kinden? Ja. Ja. Må vi se? Og så omvendt. Nå, på farvelas. Ja. Tør I at røre hinanden på brystkassen? Ja. Nogle dejlige paller. Nå, har I det godt sammen? Ja, alt for godt. Var det ikke noget med, at I havde fået en lille dreng, der hed Lars? Jo, han kom. Vi har ham her. Han hedder Lars. Hallo, jeg druknede ham altså. Det er hans liv. Hvor gammel er han? Han er 1 år. Nå, det var mange år, var? Ja. Ja. Hvordan fik I ham? Vi godt da. Vi voldtog faktisk hinanden. Hvor mange gange? Altså, når vi voldtog hende, altså det startede sådan, hun var nede i køkkenet. Så siger jeg til hende, Roger, du skal skynde dig. Så da hun kommer op, så slår jeg hende lige i hovedet som på væske. Så brænder jeg hende bare. Og så, Nå. jamen, hold kæft. Og så er det lige pludselig, så vågner hun. Ej, fuck, jeg er gravid. Nå, det var nok for denne gang. Vi siger farvel til Britta, eller Birte og Snorkel. Kan I sige farvel? Farvel!